hvis vi så tager den første juledag, ikke? Fordi, ja, det kunne vi så gøre anden juledag. Skat. Ja. Jo. Nå, men lad os se det, Mads. Frank. Hvad? Det drysser altså lidt for muffetissen. Jeg gider simpelthen ikke snakke om lige nu. Det må altså vente tilbage efter. Ja. I mig også lidt af det der drøsformuffedissen der, ikke? Nå, hvad for noget? Drøsformuffedissen. Lidt grus i trusen der, ikke? Nå, Kasper, det har fået sådan en muffedisse. Hun har fået en muffedisse. Jeg har fået sådan en af Frank. Okay. Og det... Hvad er det? Nå, det var fordi, du har jo det der makronbånd i trusen. Vi var nede på vaskeriet. Jeres vaskeri, hvor ejerne stod og krattede dine trusser og råbte over udfløjet sekreter. Så jeg vidste bare, at du dryssede lidt fra muffedissen. Det var derfor, jeg forbandt de to ting. Hvad for noget? Ja, men stort. Hvad hedder den vel lidt? Ja, Mia trusser en grusgrav. Der var lidt brune striber der, ikke for det. Vi har fundet et nyt renseri, skat. Ja, I har fået nyt vaskeri. I får vores nu. Roligt. Det er ikke meningen, at du skal vide, at Mia har udflået. Det er det ikke. Så går det ikke, du siger til hende, at du ved, at hun har udflået i trussen. Hun synes nok ikke, det er fedt, at jeg diskuterer hendes tissekone. Vi har ikke diskuteret den tissekone. Vi har ikke på noget tidspunkt været inde på det. I den forbindelse i hvert fald.